Hvad skal vi i dag, Steffen? Vi skal drikke, og vi skal ryge, og vi skal game. Det skal vi. Kombineret. Mm-hmm. Vi gør det her til et drikkespil. Og nu skal vi forklare det for jer, step by step. Yes. Vi skal spille Call of Duty Black Ops. Og på PlayStation. Så skal vi drikke. Ja, altså, vi har lavet de simple regler, at hver gang, at vi dør en gang, så skal vi tage en slurk af øl. Og vi har masser af øl. Så ikke kun den ene der, vi har masser. Pas på, at vi ikke dør for meget. Og hver gang, at ens hold dør, eller at ens hold taber, så er vi lidt shot. Og så har vi også gjort sådan, at hvis vi en af os, det er prestige, et shot. Hvis det er en prestige over 20, to shots. Og ja, det var vel bare det. Så, så går vi jo i gang. Nå ja, jeg skal lige sige her, vi filmer ned på mit bord, så I kan se, hvor meget vi har drukket. Så I sådan kan følge med i det. Og altså, selvfølgelig skal man også have en lille snack, så vi har en kasse med chips. Hvad vil du gøre, hvis jeg lige gjorde sådan her på bunden? Ja, det er dit problem, når det ikke er mit værelse. Og du roder pisse meget herinde også. Nå, men vi går i gang. Peace out, Girl Scout. Let's do it. Så optager den også sådan her. Hallo, hallo, hallo. Ja. Ej, vi skulle gøre det samtidig. Okay. Vi åbner øl nu. det var faktisk ingen hen. Og det her, det er bare en lorthylde. Hvorfor du har aldrig drukket af den? Royal Red. Ja, jeg skulle lige i gang. Okay. Så spiller vi. Er vi klar? Let's do it! Let's do it. Team Deathmatch. When did you get really drunk? Yes. Shut the fuck up. Nej, jeg vil ikke have dig som venner. Hehehe, jeg nød at... Ja, det gjorde det. Du er så sniper. Okay, vi vil ikke spille Crisis, vi vil spille Random. Det er en nice bane. Yeah. Okay, det er når vi dør, så drikker vi en slurk øl. Ja, altså, det kan vi lige så godt gøre. Og hvad nu, hvis vores team taber? Så er det et shot. Så er det en shot? Ja. Hver? Ja. Ja, okay. Hanoi! Handy! Okay, er du klar? Ja. Okay, er du klar? Ja. Okay, er du klar? Det her skulle faktisk være meget godt for min hals, fordi jeg har så ondt i halsen. Og spiritus skulle være godt for det. Det var godt. Forresten, så Rasmus har lavet en YouTube-baggrund til mig. Altså inde på min first channel, et eller andet Ubuntu Help Guy. Fordi jeg er blevet partner derinde og tjener penge. Det er rigtig godt. Jo tak, jo tak. Mor, jeg må trykke lige noget. Ja, jeg er kendt nemlig. Jeg har 5.000 subscribers derinde på, så det er alligevel en del. Så er vi klar til at blive fulde. Du skal skrue længere ned, Rasmus. Jamen, gør det senere. Jeg skal også skrue længere ned. Mm-hmm. Okay, sådan der. Så er vi klar. Ja, klar længe. Whoop. Ja, jeg dræbte den første. First blood. Nej. Nej! Nej, første død. Oh fuck, jeg løber bare i Nå ja, du kommer ikke til at drikke så meget øl, fordi du er så god til at løbe rundt og gemme dig. Så du bliver aldrig skudt. Nå, fuck det her, det er lort. Fuck. Ej, det her. Nu gider jeg snakke mere. Okay, så skal jeg drikke en tår øl. Jeg døde nemlig. Oh fuck. Ja, du kan godt glemme med. Jeg vil bare droppe den nu. Nu vil vi bruge så langt til bordet banelægge. Kom nu, sådan. Okay. Okay. Ha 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 ha. Oh, kom nu, nej, jeg døde. Fuck. And I'm winning.
Det går ikke så godt. Det ser snart ud til, at vi skal tage et shot, hvis det bliver ved sådan her. Jeg er utrolig god til at dø hele tiden. Nu døde jeg igen. Jeg vidste det! Claymore var. Fucking lort. Hey, jeg løber lige bag dig, Rasmus. Det var godt, Steffen. Prøv at tænke, at vi risikerer faktisk meget af vores helbred, vores hjerneceller og vores lever for at kunne underholde jer. Forhåbentlig. Nå, du snakker ikke til mig. fuck, Clemo. Jeg tog den. Hvor er det der? Hallo, der er lag på det her. Ej, Clemo. Nej. Nej, hvorfor er jeg dårlig? Jeg var faktisk god i den runde før det her, så før vi begyndte at drikke, der dræbte jeg faktisk 24. Ja, lad os se, når vi har drukket helt meget, så hvor gode vi bliver det her. Prøv at tænke, når man bliver pisse, de om ikke engang kan sigte. Det bliver sjovt. Ja. Vi må da håbe, at de andre også synes, det er sjovt. Hvem? Vores viewers. Nå, skide med det. Fuck! Mine viewers betyder alt for mig. Nej, de gør ikke. Jo, for mig gør de. Ja. Fuck, der er den bag mig. Ej, hvad fanden? Hvad fuck? For helvede da. Nå ja, jeg skal drikke. Flot, Stefan. Fuck, nej, nå! Så vil jeg dø. Nej, igen! Det er ulækkert, det her. Ja, det er det. Fuck, nej, om. Ej, nej, nej! Oh, fuck, fuck, fuck! Det er ligesom om, jeg skal have et nyt våben. Ah! Hvordan kan han... Ah! Han skød mig, da han var blind. Nu har jeg snart drukket 1-0. Det er næsten også. It hurts in my dummy. No, it doesn't. Shut your mouth. Shut your asshole. Playing Call of Duty like a mouse. Oh, jeg er faktisk rimelig stolt af mit logo. Nå, jeg skal drikke igen. Mit Black Ops problem. Nyeren kat. Elsker nyeren kat. For helvede. Jeg tror, jeg skifter våben. Så når man er sol. Skal han fandme masse. De der, de ødelægger vores helbred. Ej, for helvede. Det er fordi, jeg ikke sidder ordentligt i stolen. Det er jeg sikker på. Vores næste drunk game. Son of an asshole. Vores næste drunk gaming må blive FIFA eller sådan noget. Ej. Okay, så kommer du nok til at drikke mest. Hold nu kæft. Ja, hvis man drikker hver gang, man vinder. Echo. Det er egentlig sjovt, det kunne det der bliver filmet, men mine bedrifter bliver bare, de forsvinder i luften. Du ligger i toppen, din nar. Det skulle hun også i går. Nej, hun gjorde ikke. Jo, det gjorde hun. Hun gjorde ikke. Hun sagde, din nar. Hold nu kæft. Nej, jeg glemmer hele tiden at drikke. For helvede. Det er sådan samme. Oh god. Vi nærmer os vores shot, Steffen. Ja, det gør vi. Jeg vil sige, den her runde, den var ikke i min bedste. Vi var også lige i gang. Fuck! Nej, så skal jeg drikke igen. Det er godt, du husker det, Steffen. Jeg har ikke prøvet min granatlauncher i dag. Fuck! Jeg bliver... Ej, godt det. Vi skal gerne shot. Desværre, ja. Vi skal have en shot. Se, nu har jeg drukket 1-0. Dejligt, den er tom. 1-0 på match. Ja, 1-0 på match. Ja.
Gluk, gluk, gluk. Slap nu af. Ej, der er fucking meget i resten. Ej, okay. Skål. Skål, gamer. Skål. Skål, alle vores viewers. We're famous. Vi gør det her for jer. De dyr. Oh! Vi når alle der til, hvor vi spiller alle spiller øl på sig selv. Hvad snakker du om, Rasmus? Vi når alle sammen der til, hvor vi er så fulde, vi spiller øl på sig selv. Hahaha. Der er sådan noget for dig. I get you, I got you. Ah, oh, triple kill! Eat! Of det, vi er på samme hold. Nej, ikke dig. Død. Du skal dig, ikke? Ja. Hvor er det skønt. Fuck, det var dårligt det der. Hvor er det skønt at være dansker, var Rasmus? Alt handler om drikkeri og sex. Ja, det påstår folk i hvert fald. Det gør det jo også her i Danmark. Men altså, you only live once. Ja, YOLO! Det er jo nok det, mange folk lever på. Og jeg fik en med at døde. Også mig. Ej! Nu er også noget der til, hvor jeg savler. Der er smutter. Freaker. Okay. Ja. I skal ikke tage af, hvis vi stinker en lille smule til det her. Vi har drukket en hel del. Jeg er på min tredje øl i hvert fald. Hvad fanden? Tredje øl? Ja. Yeah. Jeg er på min 15. øl og 17 vodka. Du er også sindssyg. Ja. Der er vågne! Men jeg er også pisse dårlig. Der er vågne! Fuck. Er det vores vågne? Steffen, er det vores vågne? Nej. Okay. Jeg blev lige dræbt af en. Det var min svin. Jeg fik en. Dumme hund! Hvor er jeg dårlig. Ej, en hund fik mig igen. Kan jeg blive hernede? Bliv hernede! Jeg fik en hund. To faktisk. Jeg kan ikke tælle. Måske fik jeg 30. Jeg ved ikke, fuck, der er en der, jeg fik den ikke. Nå, det var en medspiller. Fuck, hvor er det været dårligt. Ej, hvor er vi dårlige, Rasmus. Eller jeg er mest dårlig. Hov, prøv at se den her mur. Den her mur. Den er lavet af træ, og så er der beton i siderne. Den her mur. Det minder mig meget. Det minder mig meget af Bæks Hotel i Tarm. Ja! Jeg fik det, son of a bitch, min! Jeg fik en med knife! Var du dygtig, Rasmus? Hvorfor gæste jeg nu en flashbang? Ja, jeg fik en. Du går, Steffen. Det er sådan en fin, prøv at se den her fine blande. Det er så godt klippet, det der. Synes du ikke? Jo, synes jeg. Ja, det var godt. Sådan om det ligner en pik. Mange tak fordi I kiggede med Drunk Gaming. Vi laver nok en til, så snart vi kan. Og vi vil gerne sige mange tak for, at I gad at se med. Og snart så skal der en ny gameplay på vores channel. Så tak for, at I gad at se med igen.